Videnssamfund. Uddannelse, det er det, vi skal leve af i fremtiden. Det siger regeringen. Men med en anden hånd, så er det i den grad forringet mulighederne. 90% skal have en uddannelse, siger de. Og hvad har man gjort? Sænke niveauet, halveret uddannelserne, lavet UU-centre uden at lytte. Resultat: 64% får i dag en uddannelse, et lavere tal i 1996. Efterløn. Den er oprindeligt lavet for dem, der var nedslidte, så det er kun et spørgsmål om at holde fast i den oprindelige tanke. Genopretningen af uddannelser, hospitaler og skoler vil være en enorm opgave. At arbejde en time mere om ugen, det gør langt de fleste i forvejen. Det er kun et spørgsmål om at undvære overtidstillæggen. Så er det givet barberen. Når Lars Løkke siger, at hans børn ikke har brug for SU, så glemmer han, at han aktivt har oplyst om sin indtægt medvirket til, at ansøgningen blev udfærdiget. Hans rådighed forbyder ham ikke at kræve det, han har ret til. I hvert fald, så skal andre heller ikke have den. Profitten og virksomhederne flytter ud af landet. Direktørerne bliver. Deres børn går i vores skoler, de bruger vores sygehuse og vores velfærdsgoder, men de vil ikke bidrage. Kolleger melder sig ud af fagforeningerne, over i A-kasser, som Claus Hjort har sørget for har en eksistensmulighed. De har taget vores kontingent fradragsret. Det ligner en tanke. Kære snyltere, værtsstyret lider. Tro mig, det kommer til at gøre ondt på os alle. Vi skal producere os ud af krisen, siger regeringen. At forestille sig den tanke videreført i 1000 år, ja, så vil vi jo være begravet i lort. Vi skal stræbe efter mere. En klode i balance, mennesker, som lever et anstændigt liv. Vi skal forestille i, hvordan den fremstiller miljøneutralt, det være så sværindustri eller nanoteknologi. Når lande, som ser stort på miljøet, bliver begravet i skidt, så har vi løsningen. Det er vores niche. Vi må gøre op med flinkeskolen. Vi har gjort vores pligt. Nu må vi kræve vores ret. Kræve, at alle kolleger holder sammen, også de nærige. Regningen placeres hos dem, der tjener på at snylte og udbytte andre, og vi ved godt, hvem de er. Hvor det medmenneskelige livssyn bevarer Danmark.